Sådan. Jeg hedder Helle, jeg er 51 år, og jeg kommer fra Odense. Altså, dengang jeg var ung, der tænker jeg da måske nok, at jeg havde en drøm om at synge rigtig meget. Måske leve af det. I dag har jeg ikke de tanker. Altså, jeg kommer op til at stå på orange scene, og det er fuldstændig fint med mig. Altså, jeg synger bare, når der er nogen, der gider at høre på det, og det er det, der får loftet til at lette, og det er det, der skaber glæde og fest. Ikke så meget polerethed. Det er der for meget af. Så. Hun ser da skøn ud. Ja, hun gør så. Prøv at se, hvordan hun står der. Ja, ja. Tina Turner. Det tror jeg også. Stilling der. Hej, jeg hedder Helle. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til at stå og synge for jer i dag. Og egentlig tak nemlig over, at jeg har lov til det. Så jeg håber, jeg kan få jer med. Jeg vil også have sådan en peruk. Ej. Fortæl mig lige, hvad der sker inde i din dejlige lille krop nu. Ja, jamen der sker det der, at jeg synes, du har hele pakken. Og det er jo dejligt. Det er body, og det er soul, og det er rock, og det er fedt. Tak for det. Tak, Pernille. Tusind tak. Jamen altså, drama queen, hvor ser du fantastisk ud. Og tak. Ja, stålpatten. Hvad hedder det? Hvad oplevede du ind i din dejlige lille krop? Jamen, jeg oplevede det her fantastiske menneske, der kommer ind på scenen. Og så står du der med din søde stemme og snakker til os, og så kommer der bare det her vilddyr ud af dig. Og jeg tænkte, nå ja, nu har vi ikke set Tina Turner i mange år. Nu ved vi sgu da, hvem der har slugt hende. Altså, det... Ja, tak. Drama queen. Helle, med de 100 point, så skal du over til førstepladsen.